så er det tid til at lave julemenu. Og vi starter lige her med en marinade, og den er kørt ned i morteren her, og den er nede i den her skål og ser rimelig ulækker ud. Men det er andefedt, og så er det smørklumper, og så er det knuste enebær, og så er det lidt rosenpeber og lidt hvidløg. Og det får så en god klat honning, helst en flydende honning. Og her har vi så enderne til optøning. Der er 3 styk. De tør op i køleskabet i 3 døgn, og så ligger det lige her efter tør lidt. Og så går vi videre. Ja, Anna, så er vi nået til ingredienserne til sovsen, og det er jo lidt af et mareridt, for der er mange ting. Men nu får du dem lige sådan, som jeg kan huske dem. Der er rødløg, ser du der. Så er der citroner, hvidløg, almindelig løg, gulerødder, god kraftig rødvin, honning, lidt chiliflager, kanelstænger, laurbærblade, selleri og nogle, jordskokker. Nej, det er ikke jordskokker, det der. Det er, vi kigger. Det er pastinakker, appelsiner, lidt æbler, lidt fong, også kyllingefong, lidt rosmarin og noget timian. Det skal selvfølgelig ikke i sådan her, så det skal du nok se nærmere. Så er tingene til sovsen hakket op i grove stykker og hældt op, og der er ikke noget med sådan bestemte mængder, det er bare på gehør. Og det behøver heller ikke at være sådan skrællet og gjort fint, det skal bare være rent. Og så hakker du op i nogle store chunks, lægger du det der og hælder en hel flaske rødvin på, altså til 3 ender. Så det vil sige 2 bakker her, en hel flaske rødvin. Anna, så har vi indmaden, det vil sige det som skal ind i enderne, det er jo nogle gode syrlige æbler. Det kan også være nogle andre æbler sammen med, lidt rødløg, lidt appelsin og en masse svisker uden sten. Og det viser jeg dig lige, hvordan du laver senere. Så Anna, nu bliver det svært, fordi jeg har svært ved at filme, hvad jeg gør ved enderne, når jeg skal stå med det her snask og min telefon. Men jeg har jo selvfølgelig pakket dem ud. Der ligger en, der ikke er pakket ud endnu. Sørg for, at vasken er helt ren. Pakket dem ud og skyllet dem med vand indeni og udvendigt. Og så har jeg haft hånden inde i dem og tage snask og halsen, der ligger derinde i også. Og der kan også være andet derinde. Ud, og der kan også være lidt indvold, der lige skal fjernes, så de bliver skyllet grundigt. Så har jeg skåret det overflødige skin af op ved halsen, og så har jeg skåret gumpen af. Den er sådan lidt forskåret, den har jeg lagt over i sovsepanden derovre. Og nu skal jeg skære vingespidserne af, det er dem, der sidder her, så den skal skæres herop. Dem skal vi have over i sovsehalvøjen også, fordi det her det bliver ikke andet end noget uspiseligt tørt noget. Og så går jeg videre bagefter, så får du lige en ny video der. Herinde, der har vi fyldt til enderne, det er jo svisker, æbler, kan også have lidt rødløg i, og det er lidt peber. Og så er det bare hakket op, og det er med skralder. Og det er selvfølgelig svisker uden sten. Så er vingespidserne skåret af. De er renset indvendigt. Jeg har fjernet de urenheder, der er. Og der er sådan noget flommefedt her, jeg har taget af. Så skal de tørres. Det kan man gøre med et viskestykke eller med en køkkenrulle. De skal tørres udvendigt. Man kan ikke rigtig tørre dem indvendigt. Og så skal de have salt og peber indvendigt og udvendigt. Så det er ind med hænderne, og så giver det noget groft salt og godt med peber. Så det er bare at komme i gang. Så Anna, så skal vi til at stoppe enderne med fyldet, og de skal stoppes til de kaster op.
og fyldet var jo der, og enderne er der. De har kun fået salt og peber indvendigt, jeg har ikke gjort det udvendigt, for så er det sådan noget griseri. Og det er op på højkanten med dyret, og så ind i røvgaffet med en ordentlig håndfuld af det hele, til du ikke kan stoppe mere i dem. Og så sætter du kødnåle på tilbage, eller her ved enden. Det skal jeg nok lige vise dig. Nu går jeg i gang. Jeg kan ikke filme det. Så er der syet. De er blevet syet, ligesom du syr en skoletaske. Bare en god tyk nål, og så rundt. 1-2 nåle i hver, så der sådan næsten er lukket. Og så er det jo salt og peber udenpå, som du kan se. Og så er de faktisk klar til at komme ind i ovnen. Jeg har lige valgt at putte det her fyld i ovnen lidt før, så det lige kunne blive varmet op. Fordi jeg har tænkt mig at langtidsstege ved omkring, nu skal jeg lige tjekke op her, omkring 120 grader i 6 timer i hvert fald. Og hvis man sætter sådan noget, et 1,5 kilo kold grøntsager ind i ovnen, så var det længe inden, at det hele bliver varmet op. Så det har lige fået 1,500 grader her. Og opskriften siger 120 grader uden varmeluft i cirka 6 timer. Og jeg har valgt min marinade, som du har set, den var herovre, det her plum, at den vil jeg pensle med cirka hver halve time, så jeg sætter jo et ur hver halve time. Tager enderne ud, pensler op på brystsiden af enderne og holder øje med dem. Og når benene, det ser vi senere, når benene begynder at, de her lårbasser begynder at slippe inde ved knoglerne, så er de ved at være færdige. Men cirka 6 timer, og jeg regner med, at det nok er 6-7, når der er 2 i den ene ovn. Så jeg vender lige tilbage med de øvrige ting senere. Så er det brunkartoflerne, der skal startes op. Og ja, det gør man den 23. december. Fordi du køber nogle kartofler, som du koger og piller. Eller du køber nogle, som jeg har gjort, nogle vaskede små kartofler, som vi så skal i gang med at koge i en gryde med salt, til de er næsten møre. Og så skal de på køl, og så er det i morgen, den 24. de skal have chokolade. Og så er vi nået dertil, hvor den har fået, klokken den er sat ind kl. 12, og nu er den 2:30, så der er jo kommet lidt tid på. Og nu vil jeg lige vise dig, hvordan jeg lige pensler. Og det er altså bare ligesom at male. Det kan du nok godt finde ud af. Så den skal bare lige males med noget af det her. Så den bliver dejligt saftig. Sprød forhåbentlig. Og det er jo anderledes i år, fordi i år der laver jeg det her den 23. Og skærer stykkerne ud, når de er blevet kolde. Og så er det meningen, at de skal poppes op med noget varme, når vi skal have dem. Sådan så de bliver dejligt sprøde forhåbentlig. Og du kan se, at sovsen er begyndt at forme sig nede i bunden. Og den vil jo også blive færdig, så vi kan få den i en gryde i dag her den 23. Så der ikke er så meget stress på den 24. Så håber jeg alt går som det skal. Det er nu klokken 4:15 her den 23. december. Vi kigger lige ind i ovnen. Og se, der ligger, så dukker det. Et par gode rapser der. Og ser godt ud. Skal have i hvert fald en time nu. Og herover har vi en rapser mere. Skal lige dampe dem ud. Og den skal også have omkring en time mere. Så går jeg lige over til min forberedelse af brunkartoflerne. Der er jeg jo lavet en karamelsauce på forhånd af sukker, som jeg smelter. Når det er helt smeltet, så smider jeg noget smør i. Cirka 50-100 gram, alt efter hvor stor en portion det er. Og så når det hele er kørt sammen, så får det lidt vand. Og så bliver det sådan noget som det her. Og når det er lidt tykflydende, så vil jeg hælde det op i en skål eller i en bøtte og have det til i morgen, så det er nemmere at arbejde med. Og så skal du også huske, at man skal lige have et lille glas vin til, rød eller hvid, når man står og hygger, eller noget andet. Og en god huskeliste, så hører det. Hej Anna. Ja, men det her det hører med til at lave julemad, det er, at man glemmer alt muligt, man skal ud og hente. Og hvis det er den 24., så er det svært, men er det den 23. som i dag, så kan det lade sig give sig. Og har det en egen Netto, der ikke, så er der en anden Netto, der har det. Måske den i Dalum, man ved aldrig. Oh, I can't wait to see those faces. I'm driving home for Christmas, yeah. Well, I'm moving down that line, and it's been so long, but I will be there. I sing this song to pass the time away, driving in my car, driving home for Christmas.
get my feet on holy ground. So I sing for you, though you can't hear me when I get through, and feel you near me. I'm driving home for Christmas. Så er den første af dem kommet ud, den lå jo alene, så den er færdig før de to andre. Og så ligger de herinde og lige skal have en lille smule mere. Og så er der kommet det første sovs op i en gryde, som jeg så er i gang med at skumme af. Herovre har du fedtet. Det er jo rigtig vigtigt, at vi får andefedtet af. Andefedtet, som vi siger. Fordi Anna vil vi ikke have, at hun er for tyk. Så, vi skummer sådan her. Og så kører vi det bare op i der. Når vi har fået det af, så har vi en god grundbase til sovsen. Den tager vi lidt senere. Det er vi ikke nået til endnu. Og så kan du lige se herovre, der er ved at koge nogle ris og noget mørbrødgryde. Men det er jo fordi, vi også skal have aftensmad i aften. Det er jo ikke sådan, at vi kan nøjes med at stå og snuse til anden. Vi ses. Så har vi lidt mere status her. Der ligger 1, 2, 3 ender uden ben. Og så er det jo, at de her lår her, de har fået lidt ekstra. Og så er det lige, hvor mange lår er der på 3 ender. Der er et højre lår på hver end, og et venstre lår på hver end. Det er 2 lår gange 3, det er 6 lår. De ligger der. Og de skal så pensles med olie og varmes i morgen, sammen med det brystkød, vi skal have her senere i aften. Og klokken er nu 5:08 om aftenen. Jeg startede klokken cirka 9:30 i morges, så ja, held og lykke med det, når du skal i gang. Herovre har vi sovsen, som er kogt ned til i hvert fald det halve af, hvad vi havde før, da vi skummede. Så det begynder at nærme sig der, hvor den er kogt klar til at blive justeret. Og det den får, det er jo noget ribsgelé. Det er lidt balsamico til syre, måske lidt citron, lidt salt og lidt peber. Ikke meget salt, for der er meget salt på anden, så det venter vi med. Så får den lidt fløde, så får den måske en halv eller en kvart pakke smør. Den var der jo meget smør i min marinade, så vi skal passe på, at den ikke bliver overdrevet fed. Jeg tænker, at vi kigger på kartoffelhalløj lige i morgen formiddag, men det bliver sådan meget kort. Kartoflerne er kogt og skrællet, ligger til køl, og her i den her, der har jeg jo den her kære karamelsauce, som jeg lavede, som gør, at det skulle være lidt nemmere i morgen. Nu må vi se. Men ellers så vender jeg tilbage igen i morgen. Hej. Godmorgen, Anna. Så blev det den 24. december, og jeg er gået i gang med sovsen. Og den får noget smør her til sidst. Den er kogt ned til det halve, som vi så i går. Og så skal den have noget fløde, og så smager jeg til med noget salt og peber og lidt forskellige, eventuelt ribsgelé og lidt balsamico, måske en lille smule citron, så den ikke bliver for sød. Og ellers så mangler vi jo kun lige at kigge til, hvordan vi skal lave brunkartofler. Så det må være sidste step. Nå Anna, nu får du lige den sidste video her, som ikke er nogen helt rigtig video, fordi jeg kan lave det. Men du har jo den her brun karamel, den vil jeg komme op i en stor støbejernsgryde, som ikke står her lige nu. Og i den store støbejernsgryde vil jeg smelte det. Og så har jeg her de kolde kartofler fra i går, som jeg har haft kogt og pillet, og de har stået koldt og ikke med noget vand eller noget i. Og så skal de jo så op i den store gryde og laves til, brunkartofler. Og her er der et par medister, der skal steges i løbet af dagen, og som bliver varmet op. Og her der er der noget hjemmelavet rødkål, som er snittet kål med lidt laurbær og noget kanel og lidt portvin, salt og peber og lidt, lidt eddike i. Ikke eddike, men sådan noget, hvad kalder vi det? Æblecider, eller æblecider, ja. Så det tror jeg bliver det, og herover står de hvide kartofler, som er klar til at blive kogt. Og det er sådan set, hvad jeg kan sige om det. Så må du have en rigtig god jul her fra Onkel A, og vi ses. Hej hej. Ja, jeg glemte jo selvfølgelig lige noget, Anna. Jeg er blevet færdig med sovsen jo, og den står her. Den store brune sauce og står på køl. Og den er jo selvfølgelig bare smagt til, salt og peber. Nu har jeg ikke kommet noget særligt, for det var der rigeligt af. Og så har den jo fået, jævner og lidt bruning. Hvad hedder sådan noget? Kulør. Og nu kan du jo lige så godt lige, så du også har det som minde, lige se juleindretningen. Så kan man altid bruge det til inspiration.
Og så har vi Dortes julebord. Sådan. Og man kan så også sige, det kræver lidt mere plads end bare lige en lejlighed, men du skal nok komme i gang. Du skal nok få lavet din jul. Du har altid muligheden for at ringe til onkel A og Dorte og spørge, så får du et godt råd. Hej hej.